Velkommen til åbningen af de femte udsatte lege. Jeg hedder Cliff, og det er mig, der sådan skal give chef herude på feriekampe og udsatte lege, sådan, hvis der er nogen, der tror på det. Men som sagt, velkommen. Det er de femte udsatte lege, vi laver. Og det viser jo også, at det er en levedygtig organisation, og det også er en levedygtig ting, vi laver, det er, at vi nu snart har eksisteret i 10 år. Det er i år, faktisk ikke ret lang tid til, så er det 10 år siden, at vi cyklede Tour de Udsat, den her tandemtur fra København til Vejle, som egentlig startede det hele. Det er rigtig, rigtig dejligt, fordi det har ikke altid været nemt. Og det er det jo stadigvæk heller ikke. Der er ingenting, der er nemt i den her verden. Men jeg tror godt, at jeg kan afsløre i dag, at idrætten for socialt udsatte, det fortsætter. Wow, så er det flink, mand. Goddag. Så er jeg spejler. I sidder lige og hygger. Hvorfor gør I egentlig? Altså, hvad laver I her? Der er jo frygtelig mange mennesker, ikke? Jo, men vi er jo for hyggens skyld. Simpelthen. Jamen, det må der være et eller andet, I skal lave et eller andet. Og sådan, man kan da ikke bare sådan gå. Jamen altså, der er jo alt lige fra, vi står op. Fra morgen til aften, der er jo alverdens aktiviteter her. Både for børn, unge, voksne, ældre, runde, firkantede, trekantede, alle. Hvor mange gange har I været med? Det er andet år, vi er med nu. Okay. Så, og kommer også igen til næste år. Ja, det er fantastisk, ikke? Ja. Hvad er det bedste i år så? Det bedste i år, det tror jeg faktisk var, ja, hvad har det været? Strandturen blandt andet, at se vores egne unger i de der store bolde, hvad var det? Ja, hvad hedder de? Ja, jeg ved ikke, hvad de hedder. Og hvad var der med jer? Var I med i giveskud og sådan noget der? Ja, det var også en rigtig god tur. Der var mange dyrebørn der i år. Der var ikke så mange. Og så var der også kommet noget nyt. Ja, der var kommet et dinosaurusland, ikke? Jo. Ja. Var du inde i dinosaurusland så? Ja, det var vi alle sammen. Og hvad var det, du også var med til i går, Nadia? Børnehøvding. Jeg var med til børnehøvdingebold, og så har jeg også været med til dans. Ja, du var på danseskole, ja. Det er rigtigt. Vi har lavet mange ting, ikke? Også om, hvis man skulle være 12 år. Skulle man? Nå, skulle man det? Ja, men skulle være 12 år for at komme. Åh, det er lige godt. Lige særbehandling, der er spørgsmål at sige. Og I har prøvet yoga? Ja. Ja, ja. Ej, Emilia laver. Hvad er det sjoveste for dig for at være med her? Hvad er det skæggeste? Er det alle de sjove mennesker, du møder, eller hvad? Du får mange nye venner, ikke? Jo. Jo. Jamen, det er heller ikke... Du er generet. Ja. Nej! Nej! Jeg kan bare have det bilen. Shoot your phone. Au! Au! Hvad laver du? Hjælp! De angriber mig! Stop! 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 Au! Wow!
Hvor mange drenge er I, der viser rundt her og holder over? 7-10 stykker, vi har to piger med. Eller tre nu. Hvor kommer I fra? Vi kommer herude fra området Bøgeskov, Egeskov og Tralle. Har I været med før? Nej, jeg mener, min lillebror var med herude, men det er første gang, jeg er her. Hvad synes du om det? Yes, det er godt. Maden er god. Har du et indtryk af alle de mennesker, der er omkring dig? Sådan? Jeg kender nogle af dem. Yeah. Jeg synes, det er et fedt arrangement. Det er godt, der kan være mulighed for alle. Hvor mange timer arbejder I om dagen? Vi står klokken 8, begynder min nitid, når vi har spist, og så ved 7:30, mener jeg, der er vi er fri. Og så kommer vi så lidt skrald, så tager vi det lige og sådan noget. Ellers har vi fri klokken 8, ja. Hvor mange 100 kroner i timen får I så? Vi får ikke noget for det. Det er frivilligt. Det er da fedt. Ja. Er I så lidt vanvittige, eller er det fordi, du får lov til at køre på traktor hele tiden, eller hvad? Ej, det er fordi ham, der kører den, han er syg i dag. Okay. Ham jeg kører med normalt, så... Hvad gav du ham for, at han blev syg? Var det noget mad, eller... Nej. Noget... Jeg ved ikke, hvad han er syg med. Er det første gang, I er her? Ja. Hvordan er det så at være på... Vi er faktisk på bryllupsrejse. Er I på bryllupsrejse? Ja. Hvor fedt. Det er simpelthen bryllupsrejse. Jeg ved det. Ved de arrangøren godt det? Ja, vi fik en ordentlig pakke herfra. Ej, hvor fedt. Min mor har været oppe at sige det, så vi fik en gave i går forhus. Så, hvorfor er I her? Jamen, min mor, hun var her sidste år, synes hun, vi skulle tage afsted i år. Okay. Vi skal bare for at få noget ferie. Ja. Det synes vi også, vi skal. Ja, det kan jeg godt. Har det så været fedt? Ja, så fedt. Ja, men det ved jeg, vi har også hans lillebror med. Jamen rigtigt, vi har faktisk nogle andre familier herovre også. Hvis jeg er det færdigt nu? Er det færdigt nu? Ja, ja. Hej, ven. Jeg tror, vi skal over for Herru her. Herru, today you are going to be the star. Ja, jeg skal være stjerne for en eftermiddag. Yes. Herru, in English? Yes. In a moment, Palle, he will go over here, and he will run. Jeg siger, Palle går herover, så vil han komme løbende. Jeg vil fortælle, om han kommer løbende med 37 km i timen. Palle, he weighs about 75 kilos. 80 kilos, yes. So when he steps here, then you will bend your knee, yes, automatically. And when you go like, and then you go like this. Når han strækker benet, så er det like a trampoline, ligesom en trampolin. Og så vil Palle flyve her, over the star, hen over stjernerne, hele vejen hen over månen, op. Yes, yes. 6 meter. Yes, exactly. Over the stars, over the moon, to the sky. Yes. Okay. Excellent. Hvad laver du? Ah. Det er de nye sikkerhedsregler. Ja! Okay. Nu gælder det om at bruge hovedet. Er du også med her? Har du været med i fodboldskolen? Er det første gang, du er her? Har du hele din familie med? Det er okay, vi har en til klokken 5. Den her, den hjælper dig. Den der? Den skal hjælpe dig, ja. Hva? Hvad laver du? Hey! Det er ligesom at være
ved Cadillac. Det er direkte. Hvad direkte? Ja, direkte. Ej, det kan du ikke mene. Jo, ellers så har vi en direkte, så kan langt. Okay, okay. Eller godt beskæg. Er det det, der hedder blowjob? Jamen, det er med gummi. Nå, det er med gummi, så går det nok, er det godt? Nej, direkte ind i ballongen. Ah, det kunne du bare have sagt. Ja, ja, ja. Sådan. Ja. Så. Yes. Yeah, don't be afraid. This is a weapon of mass destruction. Yes. Jeg skal også lige lidt ned for her. Yes, jamen, så stiller jeg lige skarp, så tror jeg, vi er ved at... Hvad er der? Jamen altså, feriekampen har kørt i 3 år, men det er jo 5. gang, vi afholder UL. Ja, okay. Og hvor har det været henne først? Har det bare været afholdt for sig selv? Altså, alle 3 gange, hvor vi har holdt feriekampen, der har det været her i Bøgeskov. Mm, okay. Så, men UL, det har været i Odense og, og herude. Ja, mest af alt herude. Yes. Okay, super. Først og fremmest, hvorfor afholder I den her feriekamp? Jamen det gør vi jo for at give 1200 mennesker en god uge, men jo også fordi, at vi tror på, at den her uge kan være med til at skabe nogle oplevelser, der muligvis får folk til at få lyst til at forandre mere i deres liv, når de kommer hjem. Hvad kunne det være for eksempel? Jamen det er mange af dem, der kommer, er jo mennesker, der kommer rundt på værestederne, og når vi laver vores undersøgelser, så viser det sig, at værestedsbrugere har ca. 3,2 tungt socialt problem i gennemsnit. Og det er jo nogle af de udfordringer, som de har, som vi jo håber på, at de får lyst til at gøre noget ved, så de kan blive almindelige gode samfundsborgere, som ikke trækker på det sociale system. Og hvordan er det helt præcis, at den her camp kan hjælpe med det? Jamen det kan den sådan set på flere måder. Den ene ting, det er, at hvis man skal ud af et misbrug eller nogle tunge sociale problemer, så skal man jo helst vide, at der er noget godt på den anden side. Misbruget af stofferne eller alkoholen er jo noget af det sidste tilbage, som egentlig gør dem godt. Fordi det er lindringen på de problemer, som de har. Og hvis de skal slippe det, så skal de ligesom vide, at der er noget andet, der er bedre på den anden side. Det andet, det er, at man får en masse relationer. Man begynder at socialisere sig. Og det er simpelthen alfa og omega at være sammen med nogen, hvis man skal ud af en krise, ud af et problem. For det kan man simpelthen ikke klare selv. Sætte. Nu? Ja. Det er godt. Om jeg har hørt om nogen. Ja, ja præcis. Ja. Har I hørt om nogen, som efter den her lejr er kommet tilbage og faktisk kommet ud af deres misbrug? Eller... Jamen, der går så mange gode eksempler rundt herude, som er startet herude som feriegæster, og nu er de så i arbejde eller i uddannelse. Og vi kan jo teste det, fordi at, det er jo penge, som kommer fra arbejdsmarkedets feriefond. Og det er til folk på kontanthjælp. Og vi har masser ude, som i år selv må betale, fordi nu er de i uddannelse, eller nu er de i arbejde. Mange af dem bliver jo også frivillige herude, altså folk, der har været feriegæster. Så tager de en uge fri fra arbejde, for faktisk at være frivillige herude, for at give noget tilbage til samfundet. Og nu er du selv inde på, at det er arbejdsmarkedsfond, der betaler det her. Hvordan er finansieringen ellers? Jamen altså, vi har fået nogle penge fra Socialministeriet, og vi har også fået en smule penge fra Bikubenfonden. Derudover så er der masser af sponsorer, som giver tilskud til det ene og det andet. Og mest af alt så er der mange frivillige, som lægger noget arbejde herude, og uden det, så vil det simpelthen ikke kunne lade sig gøre. Og hvordan går man med her? Skal man have beviser? Man skriver lige alting om, man har det dårligt, eller hvordan? Nej, altså vi har jo sådan, at de fleste de kommer rundt fra væresteder. Og der er det værestedslederen, der helt og holdende afgør, om det er mennesker, der er i den målgruppe, som kan komme her. Men jeg tror heller ikke, der er nogen, der vil spørge om at komme på ferie, hvis ikke det er fordi, vi har brug for det. Det har vi aldrig oplevet. Så man behøver ikke at lave en ansøgning eller blive tjekket. Det kommer helt af sig selv. Og nu er der 1200, du har tilmeldt i år. Mm. Er det et tal, du håber, der har I plads til flere? Altså, det bliver svært at vokse yderligere herude. Og vi er næsten sikre på, at det vil vokse yderligere. Så vi er selvfølgelig på udkig efter, er der et lige så godt sted
som bare er lidt større. Fordi vores teltlejre, jamen de er fyldt op. Vi skal til at udvide, og så skal vi til at bruge boldbanerne. Og så har vi ikke så meget plads til alle aktiviteter. Så vi søger efter noget, der er lidt større. Og lige til sidst, hvad bliver eller har været uden til højdepunkt? Jamen altså, det ved jeg ikke. Der er jo et højdepunkt hver eneste dag, men altså de 700 mennesker og 12 busser til Givskud, det har jo været et højdepunkt for os. Men bankospil i går med 700-800 mennesker, ikke? Og børnebanko inde ved siden af. Altså, det er jo også højdepunkter. Og så er det jo den entusiasme og den glæde, som det er med idrætten. Alle, der deltager i et eller andet og i gang, det er utroligt godt at se. Så lige til, hvilken følelse får du, når du går rundt og kigger på pladsen herude? Jamen altså, jeg bliver jo altid utrolig glad, fordi at det her med, at man faktisk kan gøre et eller andet, som både giver en stor glæde, men som også giver et stort skridt i den rigtige retning for mange mennesker. Jamen, det kan man jo kun være glad for at være en del af. Tak. Okay. Børn, I skal huske at smile. Fordi hvis den her eksploderer, er det vigtigt, at vi dytter med et smil for ansigtet, ikke også? Yes. Hvad laver du? Du går der en tur. Det er godt skuldret. Så ja. The first man on the moon. Ja. Så skal vi have airbaggen. Det er ikke en ballon, det er en airbag. Ja. Okay. Jeg skal ikke sige så meget. Ja. Det der sker lige om lidt, vi skal lige have. Ja, har du et problem? Har du et lille problem? Ja, tak. Ja. Sådan der. Det var godt. Det der så sker nu her. Om et øjeblik. Ja. Det er godt. Det der sker nu, det er lige om lidt, så tæller Palle til 3. Hey, hold op med at ryste cyklen. Okay, vi starter lige med at fjerne fødderne. The feet away. Tag lige fødderne væk fra hjulet. Yes. Very good. Så skal vi køre lidt den vej, hvis vi skal køre lidt frem. Kør lidt frem. Stille en lille smule frem og ja, stop. Ja, perfekt. Ej, stop. Yes. Okay. Det der så sker nu. Okay. Jeg skal bare lige, inden vi gør det, jeg skal lige tjekke, har I balancen, så I ikke der en slipper, så går den til siden. Yes. Det er flot. Okay, husk det nu på tre, ikke? 1, 2, 3, slip! Ja, giv den en stor hånd, de fire sammen. Ja, tak. Vi er glade, det gør hun. Den kan ikke sætte mere fast end det der. Nej. Det er bare sådan der. Så nu kom op og sæt. Hvad er det egentlig, I har gang i? Vi pynter bare Elkes kørestol, fordi hun synes, den er lidt kedelig. Hun ved det ikke, det er en overraskelse til hende. Ja, og nu kører vi så lige Heidi nu, ind i den. Nu kører vi lige mig og så kan hun ind. Ringe hele vejen ind. Okay. Ja. Så vi overrasker hende ind i teltet nu. Ja. Okay, så det vil sige, at I har været ud og pimpe en kørestol her? Ja, totalt. Vi må være klar. Jeg følger. Ja, godt. Godt, vi kører. Nu er det ikke for at være uhøflig, men jeg vender lige ryggen til. Er du klar? Nej. Den starter ikke. Nå, med forsinkelse. Den siger, spiller nu. Så, nu skete det. Nu stoppede den. Woo!
familieforestilling, ikke også? Det er jo ikke en forestilling om, hvordan man laver en familie. Kvart over 12, og så er der bestilt bus, og så kører I derud. Ja. Jeg tror, der kommer et par stykker mere, der skal med derud. Jeg tror også, Kim Meyer, som jeg har stået for, at han ville køre derud og lige se, hvordan der var ledet og sådan noget. Ikke? Og så kører han bare tilbage igen. Ja. Jamen, du har penge. Du går lige tilbage der. Jeg er ikke god til at tælle. Det er det, jeg tæller om der bare lige op. Det var prins, du ville have, ikke? Ja. To pakker. To pakker. Det bliver så 88. Der ser vi lige her. 10, 20, 30, 60, 60, 70. Yes. Se, at du har vågnekøbet penge tilbage. Totten, så er der en krasser. Det er der nemlig. Jeg kan jo ikke lade være med at tænke, at når man nu er så fleksibel, som I er i stand til at være på den her, er man så ufattelig stivsindet til daglig for at kompensere, eller? Nej, det tror jeg da ikke. Det er fantastisk. Skal jeg også være sådan til daglig, ikke? Altså i hvert fald det job, jeg sidder i. Det er jo den ideale tilstand, ikke? Ja. Hvordan er det nu derhen? Er det en chef, der banker jer, eller er det bare er I udvalgt ud fra? Man tæver også tit, men nej, det tror jeg. Jeg tror, man har en del af det, også i hverdagen. Ja. Og sådan... Jamen, jeg tror, man er den type. Ja. Altså. Og så bliver det en glæde over at kunne hjælpe, i stedet for en irritation over. Ja, ja. Altså, det er sådan, vi gør alt, hvad vi kan for at løse. Og det er så rart, at der kommer nogen, der bliver så glade. Ja. Det er egentlig det, der holder en op. Karnellemand, hvilke tanker har du, når du tager fra så et arrangement som det her? Jamen, jeg er fyldt med glæde, fordi jeg mærker, at der bare er en god stemning her. Jeg mærker en hel masse mennesker, som i hvert fald i de her omgivelser ser ud til at trives og have det godt, fordi sådan sådan et afbræk for hverdagen, den gør noget godt for alle mennesker. Det her er simpelthen, kan I se det? Her har vi et skrumpe hoved. Det bliver mindre og mindre. Ja. Ej, han er ikke derinde, se. Han er væk. Han er måske ikke væk, men i hvert fald død. Ja. Men heldigvis så tror vi på reinkarnation i cirkustans her, mine damer og herrer. Buddha! Ja. Nu har det været sommerferie. Vi skal lige lidt tilbage i almindelige gænge. Vi får lige lidt nyheder fra de danske tropper i Afghanistan. Hvis der stadig er nogen tilbage derovre. Yes. Ja. Nu kan jeg ikke lade være med at bemærke, at du er i gang med at tæske pølserne. Det er hemmeligheden bag dine fantastiske hotdogs, at du banker pølserne først. Det er banke. Har du noget styr over, hvor mange I har været i gang med at servere indtil dato i år? Nej, for jeg har faktisk ikke gjort det op endnu. Det er bare to container fulde pølser og... Ja. Altså, mit umiddelbare bud er, at det er ligesom det plejer, at der går 1000 pølser om dagen.
Hvor mange kalorier er det her? Det er noget, I har ramt på. Jeg præsenterer verdens største vingummi bamse. Og nu vil vi vise, hvordan Palle han blev født. Ja, Palles fødsel, men vi viser det baglæns. Ja, så hvis man filmer det og ser det baglæns, så kan man se det forlæns. Ja. Sådan der, ja. Det er godt. Ja, Inge-Lise, pas til. Pas. Ja, han har din stemme. Ja, pas. Pas. Hvorfor er han lysåret? Ja, pas til. Så. Ja. Ui, ja. Pas, så. Det er godt. Ja. Ui, ja. Så gik vandet. Ja. Det er godt. Tryk. Jeg tror, det er en dreng. Nej, det er et æg. Kan I se der? Det er verdens største æg. Men kan I se, hvad det er? Det er et elefantæg. Ja, man kan kende det på snablen. Det er rigtigt. Det er godt. Det var forkert, Det er simpelthen det, vi har talt om et koæg. Ja. Ja, det kan godt være, I griner, men der er faktisk mange børn her i 2015, som ikke ved at køre, der kommer fra æg. Ja. Så er det heldigt, at vi har Cirkus Dans her. Vi vil nemlig i dag, så vi vil vise, hvordan et lille ny ko kommer til verden. Jeg skal lige først steriliseres her. Sådan der, yes. Er det en får? Ja. Nej. Er det et lam? Nej, det er et menneske. Det må vi se. Jeg skal lige ind, og jeg henter den i hvert fald lige ud her. Kom, gud, med dig der. Oh. Nej, det er i hvert fald en tyveknægt. Kan du komme med? Kom, giv mig hans. Giv mig sådan. Yes. Tak. Nej! Vi er professionelle, vi fortsætter, Palle, vi fortsætter. Men mine damer og herrer, vi vil gerne præsentere for jer verdens tykkeste mand. Hey. Og så vil vi gerne præsentere for jer verdens tykkeste dame. Yes, og verdens tykkeste hermafrodit. Ja. Ja, det er begge ting samtidig. Ja. Nemlig, så vil vi gerne. Ja. Ja, nu skal jeg. Jeg kommer herhen, så giver jeg den en ordentlig kok lige herovre, og så kommer kyllingen ud. Ja, det vi tæller til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay.